Gribskov Efterskole fik i nat en voldsom oplevelse. Lige over midnat blev der konstateret brand på efterskolen, og alle elever og lærere blev derfor evakueret. Tilsyneladende udbrød branden oppe under taget. Læger og psykologer var straks på Gribskov Efterskole klar til at hjælpe. Og politikommissær Erik Ulf Skriver fra Nordsjællands Politi roser skolens læger for at have fint styr på samtlige tilstedeværende, så evakueringen kunne gennemføres hurtigt. Årsagen til branden er ukendt. Det er en berygtet ungdomskriminel, som sammen med en kammerat stak af fra den sikrede institution Stevnsfortet på Stevns og stadig er på flugt. Den eftersøgte blev i januar idømt 4,5 års fængsel for drabet på avisbudet Denis Usan på Amager. Politiet oplyste søndag aften, at kammeraten er blevet anholdt i København, mens den 16-årige altså fortsat er på flugt. Og på vores hjemmeside drdk/ABH kan du se et signalement af den 16-årige. Når unge bandemedlemmer ryger i fængsel, skal der gøres langt mere for at bruge tiden i fængsel til at forsøge at få dem ud af banderne og i gang med job eller uddannelse. Det skal også være muligt for børn og unge at få støtte, hvis de vil væk fra bandemiljøet, og så skal helt unge bandemedlemmer kunne idømme stuearrest i hjemmet. Det er nogle af forslagene i en ny bandepakke fra Venstre, skriver Politikken. Bandepakken skal forebygge, at børn og unge rekrutteres af bander, og så altså få dem ud igen. Den socialdemokratiske integrationsborgmester Jakob Poulgaard i København har foreslået det samme. Jeg kender, de kørte jo det her, da jeg kørte på weekend. Nå, okay. Talende plastikdukker som John her med organer og en rigtig puls skal være med til